Dit wil één keer kiezen. Waar is het idee? Ja, dit idee. Van Marco leek hier hoor van mij. Ja, vond het maar een bek. Wat? Ik had zo'n groot kat. Kom dan een lille piepje piepje naar. Kom dan hier, die vader. We leggen de honje. Fuck that, man. Goeie wap. Jeg kunne jeg høre, hvor er den sølge med jern i. Hvor op? Hvad kom med herfra? Hvad fanden snakker du om? Det ligger bare i en kakta. Du kommer her og bonger dig, og så vil den anden bokser. Ej, man. Hvad er det, hvor er det? Udstyret. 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 Og der blev han vild. Der kom jyder og uddyret. Han var totalt vild. Du tager den her fra i benlås, og i håndjern, den fucking tog mig jern. Fanden takker han op, man. Undskyld, betjent. Undskyld, betjent. Undskyld, betjent. Jeg sidder der bare lige og slapper af, ikke? Sæt dig ned og lad os snakke om det.